Wow, stenkast. Hvad fanden er det for noget? Er vi gået i krig, eller hvad fuck skal fyre fucks? Og kæft, der blæser. Der blæser helt vildt. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbas, min kanal. Velkommen til. Solen skinner. Klokken er 8.30. Nej, 37. Stadigvæk 37. Så vi er ikke helt bagefter nu. Vi er tæt på, men ikke helt. Og lige ved næsten så længe, man er hesten og bla bla bla. Jeg forsøgte mig, om jeg kunne opdatere den her i går. Det synes jeg egentlig ikke gik super godt. Er det noget med, at jeg skal gøre sådan der? Og så skulle jeg have gjort det om. 2, 3. Nej, 1, 2, 3. Nej, du skal ikke tage et billede. Hvad fanden er der med dig, mand? Tak. Så. Jamen, det her det er så billedet fra den her over. Bare lige for at... Hvad er der galt med dig? Hvorfor er det ordentligt? Flow, min barløg. Jeg vil gå ud fra, at begge to er totalt overeksponeret lige i øjeblikket, fordi morgensolen, den er altså ret fascinerende. Ja, ret flot morgensol, vi har. Men jeg prøver lige bare for sjov skyld, narstreger, fordi jeg var inde og pille lidt ved indstillingen i går, og der gik jeg fra pro-indstillinger til ikke-værende pro-indstillinger. For at se, hvad det gør af forskel. Og det er sådan hen over hele dagen, jeg godt kunne tænke mig at se det. Fordi nu tager jeg lige et morgenbillede, hvor jeg ved, at det er svært. Det er mega svært at arbejde med det her. Fordi der vil jeg bare være overeksponeret. Solen står lige ind. Selv GoPro kan ikke følge med der. Men jeg vil gerne se forskellen på billederne. Hvad de har at arbejde med. Og hvad den egentlig gør, når den ikke er på pro i forhold til farve. Fordi jeg synes godt nok, at den farve, den er fæsen, den er mat. Der mangler farve i det kamera her. Hvis den kører sådan, som den gjorde der. Fast står du er klog på, søster Lavkære? Er du ved at stjæle en hund, eller hvad sker der? Skal du være med det? Så skal du snakke noget. Og følger ordentligt. Der! Jeg er på vej ud efter mine skolebørn. Og dem vil jeg køre ud og hente. Fordi det skulle være noget så spændende. Det skulle være fæ. Og hende skolebørn. Jeg har fået en nederendragtig opgave af Überfyrsten her i dag. Som jeg bare tænker, at det gider jeg simpelthen ikke. Selvfølgelig så skal jeg, fordi det er sådan livet er. Men jeg har ikke lyst. Kan man sige det? Ja, det kan man fandme godt tillade sig at sige. Også selvom at reglerne er anderledes i den her branche her. Du skal bare køre, og så skal du være glad for, at du har noget at køre med. Men det er altså ikke altid, man er glad for det, man skal køre med. Det er jo Vejby Olsen. Hvem en lille maler-tjek, der skulle tjekke mig ud med 5 minutter, ikke? Du skal ikke sætte tjekke mig ud. Jeg er for gammel til dig, søster Lavkage. Du er en, der sikkert lige nyklækket og nyuddannet. Giv lige mig at tjekke mig ud, når jeg sidder her i mit lille kryds og brokker mig over, hvordan folk de kører. Skal du fandme ikke være sådan en lille lav og lav, der bare kommer kørende forbi, og så lige tjekke mig ud med 5 minutter, ikke? Jeg har lavet laver nok i mit liv. Hvad var det, jeg vil sige her? Det var simpelthen bare, at... Jo, jeg har fået ned en opgave af Überfyrsten, og jeg synes egentlig ikke, den er særlig sjov. Jeg skal køre en herude fra Stenild til Skibsted. Og så skal jeg sidde og vente derom en halv time, og så skal jeg retur med personen. Hvis den beslutter sig for, at den ikke gider at være derude. Og det kan også være, at den slet ikke gider at beslutte sig for at skal afsted. Altså, sådan noget useriøst. Uambitiøst pis kan jeg bare ikke arbejde med i mit nervesystem. Det kan jeg ikke. Oh my god. Det er simpelthen forfærdeligt. Oh my god. Det er simpelthen forfærdeligt. Jeg magter det ikke. Nå. Jeg går lige over til GoPro, så får vi lige slukket den her. Wow, stenkast. Hvad fanden er det for noget? Er vi gået i krig, eller hvad fuck skal fyre fucks? Og kæft, der blæser. Der blæser helt vildt. Nå, jeg har fået den der nederen opgave af Überfyrsten, den fik jeg i går på mail, så spurgte jeg, er det så noget, der gentager sig? Ja, det er nok de næste 2-3 torsdage, skal du regne med. Der har jeg sådan lidt, jeg laver en enkelt test, og så stopper jeg. Så gider jeg ikke køre mere. Jamen, den er sgu lidt den der øve, at man skal sidde derude en halv time og vente på, at barnet skal retur. Så jeg skal sørge for, at den kommer frem, og jeg skal sørge for, at barnet kommer tilbage. Det bliver min opgave i dag. Og det vil så sige, at jeg er sådan lidt nervøs i forhold til min køre-hviletid. For det tager 45 minutter om at komme derover. 45 minutter om at komme tilbage igen. Og hvis jeg så har haft noget op til den lortetur der, nederen. Og det skal hentes kl. 12. Kæft, det er øve, man. Der er bare ting her i livet, man ikke gider, og det der, det er en af dem. Det er fandme en af dem, det kan jeg godt sige. Skal vi bare blive enige om, at jeg kører ned og henter mine skolebørn, og så starter dagen. Og så må vi se, om der er nogen, der egentlig har meldt afbud, hvilket minder mig om, jeg skal have slået lyden til på den her over, fordi den plejer at pille af om natten, så jeg kan sove i fred. Godmorgen, skal ikke med i dag. God dag. Nå. Det havde jeg gået lidt på fornemmelsen. Men jeg ved ikke hvorfor, fordi han blev nemlig hentet i går. Han blev nemlig hentet i går. Ja, jeg har en bums lige der, mand.
Det er bare nederen at have en bums lige der. Det gider jeg ikke have en bums. Jeg gider ikke have en bums lige der. Det kan godt være, du gider have en bums lige der. Jeg gider ikke have en bums. Jeva! Så er jeg ude i skoven igen. Og så er mine skolebørn op, og jeg satte mine skolebørn af. Og der går en bus, man vil skilles på. Det er alt for mig til en hånd. Jeg ved ikke, om den er selvstyrende, eller hvad den er. Den tracker mit hoved. Det går nok. Mikrofonen tror jeg ikke virkede første gang på den der... Altså, DJI-mikrofonen tror jeg glemte at sætte til, dengang jeg lavede den første optagelse. Jeg har samlet skolebørnene op, jeg har sat skolebørnene af, og nu er jeg på vej over for et tank. Jeg har trykket en ny tur, og så er det sådan set bare det. Jeg har lige nederen oplevelse, jeg havde her i nat. Der hvor man tror, man skal sove rigtig meget og rigtig dejligt og rigtig længe og sådan noget, ikke også? Med sin fantastiske lækre kugledyne. Og så vil man have en ny kugledyne, ikke også? Så finder man ud af, at IKEA laver ikke kugledyner længere. Og så tænker man, what the f***, er der galt med dem? Hvad har de gjort? Hvorfor gør de ikke det mere? Hvorfor er den udgået? Hvis der er noget, jeg synes, der var fedt, så var det, at de lavede kugledyner. Jeg har så fundet ud af, at sådan en kugledyne der, ikke også? Den kan godt være lidt noget gøj mig. Hvorfor? Den skal jo gerne være på en, for ligesom at give en den der rare, trygge fornemmelse, som en kugledyne nu gør. Jeg har en på 8 kilo. Jeg går og overvejer, om jeg skal have en 10 eller 12 kilos. Og det egentlig går ud på her, ikke også? Det er sådan set bare, at jeg smed den der i nat, og så vågnede jeg op ved lyden af... Bang! Luk døren! Tænd lyset! Hvor er den lort hen? Hvor er den lille flyvende lort hen? Og så blev jeg gal. Og så svingede jeg rundt med den fluesmækker for at få liv i lort. Og den ville bare ikke flyve. Og da jeg så endelig fandt den, så satte det splat. Og så tænkte jeg, fedt nok! Så fik jeg den. Jeg kunne kun høre en. Så jeg gik i seng igen. Og jeg tror, jeg når at få 5 minutter på øjet. Så der kunne jøre med en ny en. Medmindre det er den samme, og den bare mega... Altså, den tog bare fluesmængeren og gjorde... Du skal ikke dræbe mig. Og så holdt den fluesmængeren tilbage, og så... Jeg ved ikke lige, hvad der skete. Men jeg antager stærkt, at det er en ny en. Fordi det næste, der så sker, det er, at jeg hører... Efter 5 minutters lukken på det ene øje, ikke? Og hvad så? Ja, hvad så? Ja, det skal jeg da fortælle dig. Så flyver jeg op og lukker døren igen. Og så skal jeg satanem love det for, at jeg vifter rundt med en fluesmækker igen. Kirsten, hun blev helt bange. Hun troede faktisk, det var hende, jeg var ude efter. Så hun lå bare trykket sig for vildt i sin kur. Og tænkte, hold nu op, Kirsten, for helvede. Det er sgu ikke dig, jeg er ude efter din bums, mand. Du kræft, det er så dum, mand. Og så siger jeg så til hende, tag det rulle. Slap af. Tag en chill pill. Du kan ikke være bekendt. Så ligesom jeg er ved at give op på den skide myg der. Fordi jeg står op i sengen og træder på dynen, og så kan jeg høre... Og så træder på dynen, og så træder på dynen. Altså for hver gang jeg bevægede mig op i sengen, så kunne jeg høre den der satan der, den bare... Og lige så holdt den op, så tænker jeg, enten så er jeg trådt på den, eller også, så sidder den bare og skjuler sig og trykker sig for vildt. Lige som jeg er ved at give op og har tæsket på min gardine og flagret rundt med den fluesmækker langs hele loftet og over bag døren og ned langs et billede, jeg har til at stå og ned har væltet, hvad den hedder, sådan en blæser, jeg har til at stå inde i lokalet også, som ikke kørte. Så får jeg øje på den. Den sidder på et bordben, og der sidder den bare og trykker sig for vildt. Og så tænker jeg, det var satanemme stor. Det var en stor en, og den er alligevel. Den skal så meget dø. Den skal overhovedet ikke have lov at slippe fra mig. Og så svinger jeg fluesmængel, og så siger det splat. Og så er der bare blod over det hele. Det var altså en MF for den der, jeg siger det, der var stor. Og det passer med, at det svirper, så det rammer både på bordbenen og fluesmækkeren og hen langs væggen. Og så sidder jeg bare og tænker, god damn it. Er det mit blod, eller er det Kirstens blod? Jeg var sådan lidt egoistisk der, så jeg gjorde lige sådan her. Jeg håber, det er Kirstens. Det lader til at være tilfældet, for jeg har ikke fundet et myggestik endnu. Jeg ved bare, jeg har en bums. Det er den side her, hvor den er god. Man bliver glad, når man registrerer, at man ikke har noget, der klør og krasser. Ligesom Kirsten nu har. Du kan bare lade være med at være lækker. Myggene tiltrækker sig ting, der er lækre og sådan der. Det er sådan, det er bare lige det, jeg vil sige. Jeg kører over for et tank. Forfærdelig morgen nathistorie, om jeg siger, at jeg har sovet elendigt. Jeg vågnede også op af ingen grund, og så kigger på Kirsten, så jo, det er rigtigt, Kirsten, hun lå sgu der bjeffe, hun lå og havde meget rigtigt drømmet eller sådan et eller andet. Så hun lå. Jamen for helvede hun, jeg prøver at sove her, jeg prøver lige at være med meget rigtigt. Så må jeg lige nusse hende lidt bag øret, så vågnede hun op stille og roligt. Så kigger hun op på mig. Vi sover, gør vi ikke? Jo, vi sover. Du sover bare ikke, du vækker mig med dit mareridt. Da hun så ligesom havde vækket mig, jeg havde nusset hende og sådan noget, så prøvede vi igen at lægge os til at sove. Der har bare været lidt for meget forstyrrelse i nat. Jeg føler mig ikke træt, men det kan jeg lige sige mere. Men det kan jeg lige understrege. Det kan jeg lige understrege ved at gabe lidt. Lige ind over. Det er lidt fjollet. Nå, jeg vil køre over tank. Og det var sådan set det, jeg ville fortælle jer her til morgen. 26 liter, det var.
Næsten 27, så er vi næsten tilbage, hvor vi plejer at være. Men jeg kørte også elendig rødden i går, som er i mega rødden. Og det bliver man jo nødt til, fordi man bliver sat ud på sådan nogle opgaver, hvor man bare tænker, det er fuldstændig håbløst. Og det er bare... Jeg har fået en opringning af Überfyrsten om, at jeg skal komme over på værkstedet, og så skal vi køre en fyr op til Mercedes i års for at hente en sprinter. Så det vil vi kaste os ud i. Goddag! Yes, vi er kommet ind i et andet køretøj. Det er ikke helt det samme. Det dufter meget af... Jeg ved sgu ikke, hvad det dufter af. Men prøv at se her. Sådan en der. Og sådan en der. Det kunne jeg da virkelig godt tænke mig i mit køretøj, men det kan jeg ikke få på grund af, at der ikke er den ravn der. Der er så sådan nogle latterlige skuffedej og så i stedet for. Vent venligst. Indtast. Nej. Hvad for noget? Jeg aner ikke, hvad det her er for noget. Jeg skal lige sidde og trykke rundt i noget her. Vodo. Dato. Jeg har ingen idé om, hvad det er for noget. Hvorfor kan I bare få lov at køre? Kør klar. Godt. Hvad er klokken? 8:53. Åh, godt. Super. Okay. Her skal vi altså lige have leget lidt med de her. I princippet burde det jo være det samme, ikke? Bare ikke helt ens skrevet. Lad os køre. Vi ses senere. Jeg ved ikke, om jeg har fået optaget noget, eller ikke fået optaget noget, men den der, den gik ud og et eller andet andet. Pointen er bare her, at den her, den skifter gear. Jeg skal ikke sidde og diskutere med den i lave omdrejninger. Der skifter den gear af sig selv. 1800 omdrejninger, så skifter den gear, hvis du har et svagt tråd på pedalen. Jeg er fuldstændig målløs over det her. Det er så fedt, at jeg ikke skal sidde og diskutere med et køretøj om, hvor meget eller hvor lidt skal du skifte gear nu. Altså, den gør det bare helt automatisk. Fuck, det er lækkert. Jeg var over at køre med ham chaufføren, der skulle køre mig op, og han sagde så, at han plejede at køre omkring de her 10 km/l. Eller som så svarer til... Eller 10 km/l. Jo, det er rigtigt nok. Som så svarer til 10,0 per 100 km, ikke? Må det jo gøre. Jeg sidder så og spekulerer lidt i, er der styr på ham? Så jeg går lige op på pillevands ret. Så trykker jeg ned, og kan jeg se, han står på 9,3, og så siger han, ja, jamen det er så også uden, jeg har tænkt over, hvordan jeg har kørt. Så hvis jeg begynder at tænke over, hvordan jeg kører, oh my god, jeg kan køre, så kan jeg komme meget længere ned. Er du sindssygt, jeg kan komme meget længere ned? Så tænk mig, altså, så begynder det jo virkelig at give konkurrence og spids til, og jeg begynder ikke at kunne følge med, fordi jeg ikke er så super sej, som de andre er. Hvilket jeg troede faktisk, jeg var ret god til at spare brændstof. Det er altså åbenbart, ikke? Det fatter jeg, ikke? Så er der gris. De her køretøjer herovre kører anderledes, har en anderledes omdrejning og alt muligt andet. Og så var jeg tænkt til mig selv, hvis Bossman, han virkelig vil have folk til at spare på hans brændstof, skal han motivere dem rigtigt. Og det bliver ved hjælp af en gave. Og ikke vin. Gider jeg ikke køre ordentligt for en flaske vin, det gør jeg simpelthen ikke. Det er helt åndssvagt, altså. Den kører... Den skifter selv ved 1800 omdrejninger. Det gør min egen bus ikke, mand. Min egen bus, der skal sidde og diskutere, om vi skal op på 2000 eller 2200. Fucking overmål, mand. Ja, du kunne da have brugt dit blinklys, ikke også, din idiot, mand. Lortechauffør! Så sidder jeg og hilser på ham, og så er han bare en lortechauffør. Altså, jeg har ikke set pænere gearskift i mange, meget lang tid i en bus. Det har jeg satnæme ikke, og det gør mig helt arbejdsløs, jo. For jeg plejer at sidde og skifte rigtig meget gear i min egen bus. Efter det er vildt, man. Jeg går ud fra, at det er det, vi kender som de tre søjler. Det hedder så åbenbart acceleration, nedbremsning og jævn kørsel. Yes! Klokken er 11:53. Og tiden på dagen er kommet til, hvor jeg skal ud og køre til Skibsted fra Stenild. Glæder jeg mig? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Spændt på at se, hvor besværligt det barn der er, siden der skal ovenikøbet køre en voksen med. Hvad fanden er det for nogle børn, de har derude, mand? Det er heldigvis ikke en børnefabrik, så skulle de til at holde op med at lave deres arbejde, hvis de laver så dårlige, elendige børn hele tiden. Ja, lebrechage. Nå, men det er altså sådan set det, der foregår lige i øjeblikket. Jeg er på vej derud for at hente barn, som så skal derover, så må vi se, hvad der kommer til at ske efterfølgende. Jeg ved, at den skal køres hjem deroverfra igen, men om det bliver med det samme, eller om det bliver en halv time senere, det vil tiden vise. Jeg må altid stå, jeg er noget misundelig på den anden buskøretøj der. Det synes jeg godt nok var lidt blæren. Det synes jeg var lidt urimeligt, faktisk.
Og der gjorde min egen selv. Okay. Det forstår man ingenting af. Andre gange, så gider den dalen nemlig ikke skifte gear, når jeg beder den om at skifte gear. Vi er nede på 9,2. Vi har ingen stjerne. Og det er bare træls. Men jeg kører derover og henter dem, og så får vi det overstået. Så må vi se, om de skal med tilbage. Det er selvfølgelig, skal de med tilbage. Vi ses. Står den på lige nu. Jeg har åbenbart på en eller anden syg måde, så har jeg fået den reset. Jeg ved ikke lige, hvad jeg foretog mig der. Jeg foretog mig et eller andet, så derfor er den blevet reset. Jeg har kørt den her tur her. Den er altså lidt speciel, det må jeg nok tilstå. Det har jeg ikke prøvet før. Der følte jeg mig faktisk mere taxichauffør, end jeg følte mig buschauffør. For det var at køre ud til et punkt, og så vende rundt, og så køre tilbage igen. Efter 5 minutters tilstedeværelse derude, hvor der kom en lærer ud, snakkede med eleven, der sad herovre på stolen, åbnede døren, og så var det sådan set det, så stod de snakkede lidt, og hej med dig, det var godt at se dig, døb, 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 døb. Luk døren, kør tilbage igen, læs dem af. Det har jeg sgu alligevel ikke prøvet før. Det var meget unormalt for mig, uvant for mig, agtigt noget med noget på uvant. Jeg har så fået en ny tur, og den kører jeg over og henter nu her. Überfyrsten siger, at den her tur kan godt volde problemer, og så siger han, nå, det var da træls. Interessant, spændende og alt muligt på én gang. Grunden til, at jeg snakker med Überfyrsten, det er fordi, at jeg gerne vil vide, eller han har bedt mig om at ringe, eller bedt mig om at lige informere ham om, hvad der skete på turen. Fordi den her tur her, den ligger 1, 2, 3 gange mere. Og så tænkte jeg, okay, det er så sådan det er. Det er en torsdagstur åbenbart. Men nu har jeg ikke særlig meget at lave, og det er lige op til sommerferien. Jeg har sidste skolebørn onsdag den 26. Og så er jeg sommerfyret, hvis jeg ikke tager fejl. Men mindre jeg er sommerfyret fra den 28. Det har jeg faktisk ikke lagt mærke til. Så hvis jeg er det fra den 28. Nej, jeg kan vide, om der så er gang i den derude. Fordi det er jo en specialskole. Den er meget, meget speciel. Den er ved at åbne hele sommerferien på nær 1 uge sidste år. Eller sådan eller andet vanvittigt. Men jeg er i hvert fald på vej over mod Arden, for jeg skal derover hente en person, og så skal den person hjem, eller et eller andet. Jeg ved faktisk ikke engang, hvad den skal. Den skal fra et eller andet sted til et andet sted. Tja, det er jo det, jeg gør. Jeg er spændt på at se, om liften kan håndteres. Fordi jeg har fået at vide, at det er en okay stor person, og den har åbenbart voldt os problemer i firmaet. Og grunden til, at jeg ved det, er, fordi jeg snakker med Überfyrsten omkring den tur, jeg lige har kørt. Han vil gerne have noget insight og viden på, hvad det gik ud på. Det vidste jeg heller ikke, for jeg har ikke set sådan en tur før. Det er meget, meget hvad hedder det? Det er en unormal tur. En meget uvant tur for os et eller andet sted. Men nu er den i hvert fald kørt. Og jeg kom ned på 7,8. Damn. Jeg kørte bare langsomt. Jeg kørte stille. Jeg havde vinden i ryggen. Jeg kan godt sige, at alle parametrene var med mig. Lige nu ligger jeg på 8,5. Men nu er jeg så også der, hvor jeg ikke rigtig tænker mig om i forhold til min kørsel. Nu kører jeg bare. 8,5, det er man godt gået. Det er man godt gået. Jeg er stolt af mig selv. Jeg smutter, for jeg skal derover, og så skal jeg se, hvad det er for noget, vi har gang i der. 8,4! Yeah! Hvor der kan løbe sætten på en fartpilot, sagt i et eller andet paste. Pester der. Pester der, skal der stå. Føj mig, boy. Jeg har kørt med den mand en gang før, og der sad han også på sådan en eller anden dims der, hvor man også skulle ind og gøre noget fiddly hood, og nu er jeg bare sådan lidt mere. Hvis liften kan få ham op, tja. Så kan jeg få ham ind, og så laver jeg noget fikundæk. Men vi ved jo alle sammen godt, at Überfyrsten er ikke en af de små drenge. Herren hernede, han sad og svinede ind i mine kollegaer til, som han sagde, at jeg tror, hun har købt en fra eget firma. Han var en af de store drenge, der ikke kunne komme ned mellem sæderne og kunne ikke noget som helst. Og var ikke andet til bøvl og besvær, fordi han gad ikke noget som helst og bla bla bla. Nu ved jeg, at Überfyrsten han er ret fleksibel og faktisk vil utroligt gå kunderne utrolig langt, før han bare giver op. Det her endte med hans størrelse at gøre, så jeg tidede bare stille. Og så forsvarede jeg ingen og sagde ikke noget. Og så var på god bølgelængde med kunden. Jeg kan sidde og tænke mit nu, og det er så det. Han kom på et firehjuls køretøj, som er den her el-crosser, el-scooter, el-dims. Den har 4 øjne nedenunder sig, men du skal bare være klar over, hvor fanden de er henne, fordi de er faktisk rigtig godt gemt. Er det en taxa? Det er en taxa. Hej på dig, taxa. Han siger ingenting. Det er også okay. Han er sur lille tyk mand. Lad nu være med at skifte ned i gear hele tiden, din. Der blev det så 8,5 alligevel. Jeg har lige fået den ned på 8,4. But why? Går den forkerte vej, jeg forstår det ikke. Jeg kører ikke engang op ad bakken. Stop nu med det pis der! Lotte gearbox! Altså, når man lige har siddet over i den anden, ikke også, så er det faktisk rigtig, rigtig lækker maskineri. Nå,
Pointen er bare, ham der var en stor mand, han havde en el-crosser. Normalt så tager vi ikke el-crosser ind, fordi at de er ikke designet med nogle punkter til at fæstne den med. Men den her, der sidder altså godt nok fire øjne indenunder, markeret med gule klistermærker rundt, så jeg satte den på. Om det er nogen, han selv har lavet, eller hvad over for at lave et figundik-agtigt, det ved jeg sgu. Men det er også sjovt, at folk ikke tænker lidt længere, når de har sådan el-crosser, og de ved, at folk, der er svagt gående, bruger dem. Kunne de så ikke finde på at bestille en tur for at få den flyttet langt, og så køre rundt derinde i byen, og så få en tur tilbage? Der skal den sgu da festnes. Jamen, jeg synes bare, det er sjovt, at folk egentlig ikke rigtig selv har tænkt over det. Dem, der har lavet dem, fordi der er rigtig mange af dem. Det er ikke henvist i hvert fald, hvor øjnene de er til at putte kroge i, til at spænde den fast med. Så han så åbenbart lige fået en maveoperation, så han sad hver gang jeg kørte over et humle. Og så var jeg bare sådan helt nede i fart og tænkte, kører jeg kraftedeme ikke langsomt over det humle, så begynder jeg at blive overhældt over de humler her. Han sad stadigvæk, så er det sgu op i bakket, du. Nå, jeg har kørt ham der, jeg er på vej over efter mine skolebørn. Når jeg satte dem af, så skal jeg hjem og redigere, og så skal jeg hjem og holde fri. Og så er det god weekend for hunde Bobby Olsen, da. Ja, man, altså god weekend, du. Og jeg ved godt, at det var 150. vlog i går. Jeg overvejede, om jeg skulle smide noget tåge, noget glitter, noget glimmer, noget et eller andet. Bringe et rør op i ansigtet på jer, eller sådan et eller andet i den stil. Det var bare, nej. Det var bare endnu en vlog, det var endnu en dag. Jeg ved sgu ikke, hvor langt vi kører det her. Jeg ved ikke, hvor længe vi bliver ved med det her. Jeg ved ikke, hvor mange vi har planer om af dem her. Så altså, som jeg siger, så længe det er sjovt, så længe jeg gider, så bliver jeg ved. Så længe jeg bliver ved, så gider jeg, ikke også? Og når jeg så ikke gider mere, så gider jeg ikke mere. Så er det det. Jeg skal i hvert fald bare have det lært at kende. Det bliver jeg nødt til, for før kan jeg ikke sige, om det er godt eller skidt. Man kan ikke sidde og testkøre noget, og så ikke testkøre det ordentligt. Jeg tænker hen over sommerferien, der får jeg det testet af, og der får jeg lavet nogle. Der kommer ikke så mange vlogs op, som der kommer op lige i øjeblikket. Jeg overvejer lidt, om jeg skal ændre format, eller om jeg skal ændre taktik, eller om jeg skal ændre tankegang, eller om det bare drejer sig om at fortælle en historie, eller et eller andet i den stil. Jeg ved ikke lige, hvad for noget det skal være, men sådan stille og roligt, ikke? Det er det, jeg tænker sådan lige nu og her. At det skal bare være helt ned til jorden. Og så kommer der måske en historie om ugen, en historie hver 14. dag eller et eller andet. Jeg har ingen idé. Jeg ved ingenting om det lige nu. Var det lille Frederik med bandana? Og der lille bandana og banditske, bosnielske, der bruger banditske, bosnie. Jep, det blev lige der. Vi ses senere, når jeg læser børnene af. Lykkes dem alligevel at ødelægge det. 8,8. 8,8. Det er simpelthen det, vi slutter af på i dag, for jeg har samlet skolebørn op, og jeg har sat skolebørn af, og jeg er sådan set på vej hjem over lige nu. Der er ikke så meget andet tilbage for i dag, end at sige tusind tak, fordi du kiggede ind. Okay, jeg skal så ikke hjem og flyve med dronen. Det var altså lige det, jeg satte mig for, men jeg kan da mærke, at vinden kaster lidt rundt med Mercedesen her. Det er ikke så rart, når den gør det. Jeg vil gerne bede mig fritaget for, tak. Ja. Tusind tak, fordi du kiggede ind, og tusind tak, fordi du holdt mig ved selskab, og tak, fordi du har kigget nærmere på det, jeg laver, og tak, fordi du i det hele taget gider være herinde. Og så en knaldhamrende god weekend til dig, ikke også? Og pas på dig selv. I den her weekend, for eksempel, der er der byfest hjemme hos mig, og over i Arden, og ja, der er sådan en byfest lidt her og der. Det bliver bare mega fedt. Jeg ønsker dig, jeg ved ikke, om der er byfest i andre byer, sådan i den anden ende af landet, for eksempel. Det kunne da godt være, der var det. Det er mange byer, der skal holde byfest igennem sommerferien. Så må ikke, der er nogen, der ligger dobbelt, tænker jeg. Men i hvert fald lov at sige tusind tak, fordi du kiggede ind og holdt den munter. Hold dig munter. Hold den flyvende. Hold dig fresh. Vi ses igen på mandag. Moin så længe.